har jo det her ugelige show. Jeg laver en giveaway i slutningen af den her lorte video. Det er fra... I kender den altså, hvordan den ser ud. Umlau KKI. What the fuck? Det er fra... Det eneste, I skal bare gøre, det er bare at skrive hernede. Og det er Huggy. Jeg vil ikke fortælle mere om, da det vil ødelægge det. Det er meget korte videoer, men enormt sjove. De kan bare fortælle lidt om, at det behøver sikkert være en lang video, for han står. Mace har også lavet en video, der hedder De 5 Baderåd. Thumbs up, Mortens mor. Kanal, gå ind og find den derinde. Jeg er ikke helt hund. Nej, fuck, det gider jeg ikke sige. Og hvis I gerne vil se mere... Det bliver noget værre sludder. Og hvor folk de har brugt ekstra meget tid på det. Så derfor, lad os starte med... Anime, tegnet film. Så hvis I er ind til anime og fed musik, som godt lige at rive jer selv i røvhul... Så hvis I er ind til anime og musik, der føler... Så hvis I er ind til anime og musik, hvor I får til at føle jer, at I bliver røvende... Fuck, det tager bare to gange så. Og musik, hvor man bagefter sidder og føler, som om man er blevet bollet i røven af en meget, meget stor kran. Kosteskaft smurte ind i både sand, lim og andre skrus og alt sådan noget. Og det ved jeg, gør. Og det er ting, som jeg synes er fedt. Den her gang er der en fyr, der har sendt et, eller faktisk, så ved jeg ikke. Fyren, som, eller... Fedt ser det ud, ikke? Så hvis du er til sådan noget små grafiske tinkle-tinkle noget, og... Retter han meget tid på det, han bruger energi på det, han... Fuck! Jeg synes i hvert fald, at det så rimelig godt ud, så derfor så synes jeg, at I skal prøve at tjekke hans... Er I klar til den nye show? Det er Dalton, og han må ikke ligge der. Og jeg tager de bedste af dem ud. Velkommen til det nye show. Fuck, det er klønt, ja. Hvad så, fucktarts? Er I klar til det nye show? Og I skal i hvert fald sætte jer ordentligt ned i den her røv der. Ja, ja, ja. Så røvhunder, så er vi kraftigt med klar med endnu et afsnit af det nye show. Hvad hedder han? Howdy TV. Howdy TV. Det er altså også et dumt navn. Skal du ikke briller på? Den næste kanal, vi skal kigge på, det kommer fra en fyr, der hedder Howdy TV. Så hvis det er noget, der har jeres interesse, så skal I helt klart kigge med på kanalen. Lad os lige få en lille intro af hans kanal her. Det lyder også dumt. Lad os lige få flasset nogle bander, og så kan vi høre dig ud af. Howdy TV, han laver en masse film. Nej, det er Howdy Video, han... Hvorfor har du sådan en dum navn? Der var boobies overalt. Hvis I godt kunne lide mig, og hvis I godt kunne lide min kanal og mine videoer, og ramme mig i røven. Så tjek ud her. Og hvis I godt kunne lide mig, og hvis I godt kunne lide min kanal, eller et eller andet. Du er lort, Dan. Hej, røvhuller. Har I husket at spænde scenen? Jeg er Logan, og nu starter det nye show. Spænde hvad? Spænde scenen. Det lyder som om, du sagde scenen. Ja. Hej røvhuller, har I husket at spænde scenen? Jeg er Dan Logan. Og det er det nye show. Der. Movies! Hej røvhuller, har I husket at spænde scenen? Jeg er Logan. Og nu starter et nye show. Du sagde scenen. Jeg er Logan, og nu starter et nye show. Derhenne. Det er han. Den starter der. Det er han. Velkommen alle sammen. I ikke spille lukkeren. I spille lukkeren. Det er det nye show. Det passer fint nok, for jeg kan ikke lide Minecraft. Men han har lavet en helvedes masse Minecraft. Don't be looking at my ass. I kan lige prøve at tjekke en lille montage af hans video ud lige her. Ordet montage, det er altså også et fedt ord. Sidt, når man står og kigger på sig, står man sådan. Ja. Åh, kameraet bliver nødt til at pille mig selv. Det er simpelthen ikke vokser på mig. Hvis I godt kan lide mig, og hvis I godt kan lide mine ting, og det er lort, jeg laver, og rende mig i røven. Igen.
Den næste challenge, den kalder vi så for... Det går helt igennem. Grunden til, at nok hedder Suicide Armin, er jeg rimelig sikker på, at fordi... Grunden til, at det hedder Suicide Armin, er fordi, det han er nok... Yes, endnu et af... Lad os springe de folk... Hun har lavet en 5 days of... Eller... Hun har lavet en 5 nights of Friday... Og så er der selvfølgelig også... Det er så også desværre, der vi må meddele, at det... Nej... Selvfølgelig så er også kommet afsnittet af Unicorn Show, og det er desværre også blevet til det... Hvad så? Sriracha. Ekstrem stærk chili sauce. Ingredienser. Pis. Papir. Beer pong. Et eller andet challenge ting. Pingpongbold eller en bordtennisbold, kald det whatever fucking you like. Og så bruger du en bordtennisbold til at kyle hen, Så bruger du en bordtennisbold på at kyle hen i modstanderens pissefede koncept. Jeg er helt sikkert noget, jeg skal prøve at lave til min næste get together. Men skulle vi ikke lige tage en lille bitte kig på ham her? Yes, hvis I kunne lide det, og I ikke kan lide det, så kan I i hvert fald... Jeg håber, at I kunne lide den video lige så meget som jeg... 1. august, der spænder Splay deres... Så er det fandme blevet en fredag, gutter! Og gutinder! Så føler jeg sgu ikke ret meget med på YouTube. I dag, der skal vi holde øje. Life of Casey er en pige, som hedder... Life of Casey er en blogger. Så sidder jeg lige og tjekker min... Jeg trækker dem. Hvor trækker jeg dem?